det går. Picador. Og sang. Nej. En video hedder Picador. Og en tricks. Og I skal se, hvem der kan lave det bedste. Nej. Vi skal se, hvem der kan lave de 3 tricks. Ikke? Er du med på det? Ja, hvad? Godt. Du er med på det. Kom så. Okay, vi begynder. Snart. Om 3, 2, 1. Nu. Action! Du starter. Action. Og så. Nu. Jeg skal lige lave resten selv. Ja, det var bare lige ham. Vi skal lige vise dig. Det var en salto. Ja, det var en salto. Men jeg kunne ikke lande på binden. Det var 5 point. Nej, det er 10. Det var 8 point. Albert stod 8 point. Lad os se, om det kan blive mere end 8. Det er 7 point. 7 point. William fik 7 point. Det er en rekord. Albert. Den giver jeg. 10. Det var 9 point til Albert. Okay. Hvor mange point? Det må du gerne. Hvad er det, hvad han synes, det giver? Okay. Hvad synes du, det giver, Malte? Altså, jeg har ikke rigtig set nogen tricks, som de har lavet endnu. Okay. Hvor mange point har jeg så sammen? Jeg har ikke rigtig set nogen af dem. 17. Det er lige mig. Prøv her. Nu, Malte han siger, hvor mange point vi får. Og det er ham, der bestemmer. Og det diskuterer vi ikke. Ja, men den, som du synes, der har været bedst, det er ham, som der synes, du er vinderen. Ja, så siger du, at han har fået 10 point. Ja, så laver vi det selv. Hvor mange point synes du? Ja, jeg synes, det er 3 point. Men du så ham, at det er 3 point. Men prøv lige, kom lige for. 7 point synes han det var. Nej. Imellem 6 og 7. Der er 3. Imellem 6 og 7. Og 6,5. Malte. Vil du nu? Det var en 20'er. 25. Ja. Vi fik en 25'er. Nu er jeg kameramand igen. Okay, er det? Eller kameramand nu. 0 til 100. Ja, det er 0 til 100. Jeg fører. Jeg har 25. Ja. Jeg ser, om jeg kan slå den. Det bliver en 20'er, fordi I næsten hele tiden laver det samme. Hvis I laver noget lidt forskelligt og noget lidt vildt, så bliver det rigtig godt. Det var en 40, det der. Jeg giver ham 50. Hvad fanden du gør? Jeg ser, om jeg lige slår den. Det her, det er 2 hvor der sidder sammen. Ej, hvor det der en baglænder. Nej, næsten. Han var pisse tæt på. Og det giver jeg 70. William, sig hej. Han er oppe på dagens rekord nu. Hvad laver din baglænder? Ej, desværre. Jeg filmede det. Jeg kommer altså... Drenge. Jeg kommer altså ikke til at det. Lav det lige igen. Godt, den giver... Jeg giver den 100. Nej, 90. 90. Jeg er op over 100. Vi skal have 200. Nej. Nej, vi giver ham bare point op til uendelig. Ja. Nej, 1000. Så hvis han nu synes, at der var 60, der var 60 sådan nu, så skal han bare sige... Jonathan, hvor kan man se hvor mange sekunder den har været i? Okay, drenge, er I klar? Klar, det er 3, der sidder sammen. Det kan godt være, at det er det samme. Så tror jeg... Det er
giver jeg 100. 100. Den giver mig 100. Dagens rekord. Dagens rekord er William Gundersen Sørensen GS. Det var Albert. Albert, er det idiot? Jeg filmede alle dine baglænder, bare hvor du landede. Det var 200. Har du ikke filmet dem? Jo, jeg filmede din baglænder, men da du landede, der kunne man se dem på kameraet. Hallo, drenge. Du skal sige, hvor mange du laver. Vi har glemt at give Albert karakterer. Jeg har givet ham 200. Jeg giver ham 500. Okay. Jeg starter ikke alt for noget. 500. Kan du se? Okay, jeg laver lige 5. Albert Nordland, jeg laver lige 5. Og jeg desuden så er jeg også den eneste, som jeg kan lave baglænder her. Ui! Og så, det var 2. Jeg hopper også. Må jeg godt prøve at filme, mens jeg laver en salto? Og så bagefter. Og så Må jeg godt... Malte, du filmer jo slet ikke. Må jeg godt prøve at filme, mens jeg laver en salto? Ja, og så bagefter. Så kommer den nu. 3, 2, 1. Nu prøver jeg lige at lave en salto. Det er 600. 600? Jeg prøver at lave en salto. Jeg prøver... Du bliver nødt til at holde det, når du er mega dårlig. Nej, det er dansk rekord. Du har den. Og så hold den heroppe, når du laver en salto, så den ikke gør sådan noget. Okay, nu er det din. Nej, jeg skal lige lave en salto. Jeg skal altså holde. Ja, det kunne være fedt, hvis det var med, hvor man kunne se en hoved. Okay, ja. Så kunne man se, hvordan de kunne se ud. Jeg skal lave 6. Baglænder. Det skal jeg lige filme. Jeg filmede hele din baglænder. Albert, jeg fik filmet alle dine baglænder. 650. Vi har filmet i 7 minutter. Det er se, hvad jeg får. Og nu må man ikke lave det samme. Det her, det er... Hvem der laver? Nej, det er sjovt. Og så... Det her. Så okay. Nej, sådan. Undskyld. Nu tager en film lige lidt. Så prøver jeg, som jeg kan lave en bagland. Så kameramanden og alle dem, der kommer ind. Det var 4. 2 meter. Må jeg også godt være med til at lave 3 film? Og så derefter. Er det okay, at jeg laver en salto? Salto? Hvad? Så er det den her. Jeg se. Jeg er god nok. William. William. Du skal lave 1-6. Jeg vil også gerne lige prøve. Det er så skønt. Hvor mange point? 700. Jeg vil godt lige prøve. 700. William. Vi skal op og hente mor, og så skal vi hente. Er det nu? Ja. Jeg mener det rigtig flot. Jeg skal hjem. Vi slutter videoen. Okay. Shit, William. Det var rigtig flot. Vi slutter videoen. Jeg var dagens mester. William Gundersen Sørensen. Nej, til ham. Det ved du ikke. Hallo, jeg skal hjem. Okay, William, stop nu. Jeg skal stoppe videoen. Vent nu lidt. Gå derover. Alle sammen gå derover. Alle dem, der har været med i videoen, kom her. Okay, det var dem, der var med i videoen. Og så... var med. Jeg var kameramand. Og prøv lige vent. Så holder vi den lige på pause. William, hvor er det nu, man holder den på pause? Er det ikke deroppe? Jo, nej, der. Det er mig. Nej, stop.